har fået en masse færdigheder, efter du har læst Fabius Raculus. Man kan næsten ikke lægge den bog fra sig. Lad os se, om du kan huske det hele. Se lige de små punkter på det kabel. Du kan lande på dem så let som en fjer med dit ninja spidshop. Nemt nok. Jeg hopper bare og trykker på cirkeltasten. Netop. Prøv at komme over på den anden platform. Det ser godt ud, Sly. Du ved, jeg elsker at arbejde i højderne. Klart. Men hvad med smalle steder? Prøv at komme igennem den lille åbning i den væg. Tryk på cirkeltasten, når du er tæt på for at kravle ind. Godt gået, Sly. Du er en pryd for Cooper-navnet. Vi er færdige herinde, så lad os komme ud for at få gang i operationen.